Hej and velkommen, Michael her fra For Your Home and For Your Home Rentals. I dag tager vi den på dansk. Vi har danske gæster her i Villa Carla nede i Cabo Bino. Hanne, hun var så sej, hun lavede en Ironman. Nu er det ikke det, vi skal handle om, men jeg synes egentlig, vi skulle klappe en lille smule. Jeg mangler den ene hånd. Anyway, som altid, så spørger jeg lige, hvad var jeres fornemmelse med huset her og oplevelsen i det hele taget? Ja, det har været en fantastisk uge. Vi har været 8 voksne i huset og en lille baby. Der er rigtig god plads. Der er meget stille her, og der er en fantastisk udsigt her om morgenen, når solen står op og kigger ud over vandet. Så det har været helt fantastisk. Og det har været mega luksus. Altså også det med at have både et soveværelse og et badeværelse per par, det er helt fantastisk. Det sætter vi meget, meget stor pris på. Og så har vi nydt et meget velfungerende godt køkken, og vi har kunnet lave mad til os alle sammen. Dejligt at høre. Og de unge mennesker, de gemmer sig om i baggrunden. Ja, og så gik I jo alle sammen op på bjerget La Concha. Og det synes jeg bare, det er power. Husk masser af vand til det. Ja, masser af vand. Skal I endelig gøre. Og det kan man godt, selvom man også har lavet en Ironman, ja, når man har lavet 2 dage efter kan man godt det. The Vikings from Denmark. Yes! Okay, det var herfra Villa Carla i Cabo Bino.